Jeg er en Rose. Jeg vil nu give dig en videopræsentation af arbejdet udført her i Dragør. Vi har fuget fliserne op. Vi har trimmet kanter. Ordnet græsset. Så har vi renset fuger og renset overflade på fliser og givet den en stone treatment, en forsegling. Som du kan se, kanterne er strammet helt op. Der er et pænt finish hele vejen rundt. Hækken er studset, klippet. Plænen er gødet. Bedene har fået muld og gødning. Roserne har fået en moderat beskæring. Og lavendlerne, som var gået ud, har vi udskiftet. Roserne har fået rosenjord og gødning. Alle fliser er behandlet. Og vi har været hele vejen rundt og trimmet og klippet bagved også.